elektromarine her på Vestmålen, det begyndte jo med en henvendelse fra bygherre. Og bygherre er Thomas Lund og Tage Ensi. Og de to herrer, de har jo i den senere tid, eller de senere år, haft medvind, men de har så sandelig også gjort noget for at få denne medvind. Og det har så bevirket, at man var nødt til ikke bare at flytte en gang, men to gange, da pladsen ganske enkelt ikke er tilstrækkelig i den nuværende bygning. Ideen med den bygning er ganske enkelt, at den tager i allerhøjeste grad hensyn til det, vi jo som arkitekter altid bør at gøre, og det er omgivelserne, eller med et moderne ord, konteksten. Altså den ramme, som bygningen skal opføre sig i. Og her, der arbejder vi jo i et meget ekstremt miljø. Det ekstreme består i, at man næsten står med begge ben i havet. Og når det stormer, så stormer det altså temmelig voldsomt. Det har vi så prøvet at tage hensyn til ved at lægge facaden tilbage med 15 grader, så vinden eller stormen kan lettere smutte hen over bygningen. Det vi står i her, det er den store produktionshal, altså Elektromarines produktionshal. Og så har vi en lille produktionshal til Skagen køleteknikker, som man laver kompressorer. Plus at der er en serviceafdeling, det er så en mindre del. Og bagved os, bagved kameraet i hvert fald, der har vi det store lager, både færdig produktlager, men så også reservedellager osv. Ja, nu er vi på første sal i Elektromarines nye bygning. Vi kommer op. Hovedindgangen er i et af hjørnerne på højre side her. Og der bliver man så taget imod en lobby, og der er modtagelseskontor. Så er der forskellige andre kontorer, bogholderi osv. Og, så starter der en forholdsvis bred og velbelyst gang i midten af den her etage. Og den fører til kantinen, en meget stor kantine, meget lys kantine. Og fortsætter vi igennem kantinen, så har vi på venstre side igen kontorer. Kontorer med egen terrasse og selvfølgelig med de typiske vinduer her, altså skibsbrugs inspirerede vinduer. Og på den anden side af gangen, der er der så personale faciliteter, omklædning, baderum og så videre. Så alt hvad personale funktioner angår, det er på første sal. Bortset fra i tværfløjen, der har vi så på første sal alt det tekniske udstyr. Så en bygning kræver jo en hel del teknisk udstyr, både el og udluftning og så videre. Der er jo mange ting og mange pladskrævende ting også at tage hensyn til i så stor en bygning. Ja, så er vi på taget. Det vil sige, at vi er cirka 8 meter over nul. Altså ikke havets overflade, men grundens overflade. Og der er ikke meget forskel mellem havets og grundens. Jeg tror, det er med løbet selv måske på 1,5 meter. Ja, det vil ikke. Vi har jo byens bedste udsigt her. Og i baggrunden, der kan man måske skimte kongevilleren. Desværre kan man jo ikke rigtig udnytte sådan et fantastisk sted som det her. Man kan jo godt snakke om ideer om minigolfbaner og andre ting til personale, men det bliver nok aldrig til noget. Men det giver måske lidt indtryk af, at hvor vi ligger hen her på Vestmålen. Det er den første bygning. Ja, det er faktisk den første bygning, og så må jeg håbe, at der kommer en hel del mere, som ledsager så vores elektromarine. Så en lille krølle på historien med hensyn til vinduerne i baggrunden. Det er altså ikke kun
skibsbros vinduer med den funktion, som de nu har. Men der er en grund til at udforme det på den måde, er at man lægger på oversiden solceller. Det vil altså sige, at vi producerer strøm ganske enkelt til virksomheden. Og vi har et temmelig stort areal her, og hvis ikke det er nok til at producere strøm, så har vi selvfølgelig meget store tagflader, som vi kan montere disse elementer. Men vi vil selvfølgelig også gerne vise, at solceller i dag er noget, der burde være ganske naturligt, når vi snakker så meget om bæredygtighed og CO2-udslip og alt den slags ting, som vi virkelig skal tage alvorligt. Mange gange er det sådan, at solceller bliver hængt på eksisterende arkitektur eller på et hus, der er færdigt tegnet, og så skal vi i øvrigt også have solceller. Her har vi så forsøgt at integrere dem, så det er en helt naturlig del af arkitekturen. Man tænker ikke over dem, man tænker ikke over, at de er der. Og der elektromarine på et eller andet tidspunkt muligvis også overtager forhandlinger af den slags, så er det jo meget fint, at man har en form for showcase for det.